Hej, hallo. Okay. Jo. Hey! Sikke! Okay. No! Hey! No! Da! Da! Jeg kan godt se, du er vred. Ja. Men du kan jo nok forstå, at du, som har så mange kræfter i armene, så stor en styrke, du er nødt til at trække vognen. Hvorfor er det mig, der skal trække vognen? Hele tiden! Jamen, som jeg lige fortalte dig, Copernicus, det er du jo nødt til. Du har styrke i armene til at trække vognen. Ja. Og jeg har styrke i hovedet til at fortælle dig, at du skal trække vognen. Og på den måde kommer vi fremad. Ikke sandt? Styrken i hovedet. Hej! Ved du hvad? Det er simpelthen for nemt. Ved du hvad? Det er dumt. Det argument kan du ikke bruge. Nej. Nej. Copernicus, jeg tror godt, at du kan huske, dengang jeg faldt af vognen og slog min arm noget så forfærdeligt. Du ved jo godt, jeg kan slet ikke trække vognen med den her arm, og jeg altså ikke til at kunne. Og det er jo ikke min skyld, vel, at jeg faldt af og slog min arm. Og Signe, hun kan heller ikke trække vognen. Det ved du godt. Jeg tror godt, du kan huske, hvad der sker, når Signe trækker vognen. Ikke, Copernicus? Jo. Jeg gider ikke mere. Jeg er Leonora Svirgenstrøm von Dragentraum, og jeg ser et prægtigt menneske. Et ædelt og prisværdigt menneske. En Copernicus, som står op for sin sag. Trods af tyranni. En mand med egen fri vilje. En mand med ret til selv at vælge, om han vil leve i trældom eller frihed. Ja, selvfølgelig. Frihed vælger jeg. Vi kan ikke til denne frihed, fra Copernicus. Nej, I kan nej. Det er det prægtige menneske, som ikke kun tænker på sig selv. Nej. Alle menneskers frihed ligger ham på sinde. Det er selvfølgelig. Og er der igen, føler jeg, Leonora Svirgenstrøm von Dragentraum, at denne uvurderlige mand, sætter sig til side for fællesskabet. Selvfølgelig for fællesskabet. Offrer sig for almenvældets bedste. Ja. Selv når mørke skyer trækker sammen og truer med regn. Selv når ømheden i musklerne sætter ind. Og når trætheden vælder sig. Selv når sorgen over de mange mistede mørkner hans sind. Selv da er det som om, at denne Copernicus får sin styrke fra himlen ovenover os. Vi er så små sammenlignet med Copernicus. Jeg var I små. Så bitte små og hjælpeløse. Vi har brug for dig, Copernicus. Godt, I har mig. Ja.
Vi tror på dig. Ja! Vi tror på din styrke. Ja! Ja, du kan. Kun du kan. Jeg kan! Ja. Jeg er stærk! Ja. Jeg kan trække os fremad! Ja. I friheden og fællesskabets navn! For fremskridtet! Ja, jeg kan! Ja. Jeg er stærk! Se hvor stærk han er. Se hvor stærk han er. Ja, jeg kan! Kom så! Ja! Ja, kom så, Nikus. Ja! Ja. Hvor er jeg stærk! Ja. Er jeg ikke stærk? Ja! Ja! Jeg har lige aftalt med Peter, som er over ved hesten. Ja, de hørte De skal bare komme med. Og de kommer derop og derover og holder og herover. Den vej lige ud. Så kan du se.